Nu vil vi lave en liggende afslapning og rysteøvelse, som du kan bruge til at berolige nervesystemet og berolige kroppen. Og som sådan en blødgørende terapi, kan man sige, for hele vejen musklerne op langs rygsøjlen. Efter en hård og stresset dag, eller efter en rigtig, rigtig hård træning, hvor du har brug for lige at komme ned i gear og slappe af, du gør det, inden du skal sove også. Kør 5 minutter. Sæt dig en timer, så kan du egentlig bare følge med her. Så kom ned og læg på gulvet. Det vi vil gøre, det er, at vi ligger her afslappet, hænderne opad, fødderne falder bare ud til siden. Så trækker du knæet lidt op, skiftevis højre og venstre side, sådan her. Og så slapper du af resten af kroppen. Det eneste, der arbejder, det er lidt muskelaktivitet her. Jeg starter tiden her, og så kører vi 5 minutter. Det eneste, der skal køre, det er muskel her. Slap, spænd, slap af, spænd, slap af. Så vil den bevægelse, den med at forplante sig op igennem, som du måske kan se og mærke, så vil den bevægelse forplante sig, jo mere du kan slappe af herop, jo mere vil den forplante sig hele vejen op igennem rygsøjlen, helt op med nakken op til hovedet. Jeg kan godt lide at lave øvelsen her uden for modden, fordi jeg synes, der er lidt friktion på modden. Men du bestemmer selv, hvor du vil gøre det. Men det eneste, man gør, det er simpelthen bare lige trække knæet lidt op. Og det er ikke, fordi du skal trække halen helt op, sådan. Den skal ikke glide med. Halen bliver egentlig bare, hvor den er. Og så det her arbejde. Det forplanter sig op og giver sådan en blødgørende, kan man sige, og afslappende massage for kroppen. Og beroliger nervesystemet her med de her små, blide bevægelser, der kommer. Så for nu vil jeg ikke snakke mere. Overlad dig til dig selv at finde ro i øvelsen. De sidste 4 minutters tid, eller hvor meget der er tilbage.
af de 5 minutter gået. Jeg håber, du fandt ind i dig selv og fik ro. Jeg kan i hvert fald mærke, at jeg blev godt afslappet af det. En lille tip, hvis det er, at du ikke kan få det helt til at bevæge sig. Du behøver sikkert at køre knæene lige op og ned mod loftet, men hvis du ligger her afslappet af dine fødder falder ud til siden, så er det den vej, din knæ går. Så det vil se. Se sådan her ud. Og så skal den her bevægelse så forplante sig op igennem systemet. Det kan være en god ting at gøre her, hvis man er rigtig træt og stresset, så gør det ned på gulvet. Kom ned og slap af. Der findes også andre rystepraksiser, som man kan gøre siddende og stående, hvis man er mere overskud energi. Men den her den får virkelig en ned i gear, fordi man ligger ned, og man kan bare lade sig give helt slip og falde nærmest ned i gulvet. Og øvelsen giver endnu mere, jo mere du kan give slip, og jo mere du kan slappe af. Og så kan man nærmest bare rulle over i sengen bagefter og sove videre, eller man kan lige bruge det her til at komme ned i gear efter en hård træning, så man er klar og parat til at fokusere videre efterfølgende. Jeg håber, du kunne bruge det.